Det har han helt afgjort. Han er sat op på at være mellem de 8 kører, som skal ud og dyste om guldbarren. Og jeg tror også på, at han når det. Og her har vi med det lange hår Henrik Gustafsson, farverig svensker, som gjorde det rigtig, rigtig godt sidste år i den danske Superliga for Holstebro. Henrik Gustafsson var jo favorit til at vinde verdensmesterskabet på ungdomskører, men en lille måneds tid før finalen, ja, der brækkede han desværre hånden og kunne ikke være med. Her med start nummer 1 var det Hans Nielsen. Altså på inderbanen Henrik Gustafsson, så er det John Jørgensen, så er det Ronnie Curry, og så er det Hans Nielsen på yderbanen. Og selvom Hans Nielsen allerede er så godt som sikker på at være mellem de 8 bedste, så tror jeg kender ham godt nok til, at han også vil gå efter førstepladsen her. Det er der ingen tvivl om. Og lad os se, om Hans kommer med fra yderbanen. Nej, han bliver lukket af der af Ronnie Curry i den hvide hjelmfarve. Hans faktisk nede på 4. pladsen nu. Og i front er det John Jørgensen med den blå hjelmfarve. Så bliver han overhalet af den hvide hjelmfarve. Ronnie Curry foran John Jørgensen, og så er det Hans Nielsen nu i den gule hjelmfarve på 3. pladsen. Ronnie Curry foran John Jørgensen og Hans Nielsen nede på en 3. plads. Nej, Hans Nielsen var på vej ind over feltet, men blev skærmet godt af Ronnie Curry. Amerikaneren Ronnie Curry kører i Wolverhampton i England til daglig, på vej ud på sidste runde og 3 vigtige point. Og Hans Nielsen forsøger sidste desperat angreb indenom, og det lykkes. Hans Nielsen får lige nøjagtigt på målstregen slået John Jørgensen. Flot kørt af Hans Nielsen, men 3 point til Ronnie Curry. Og så blev det 2 til Hans Nielsen i tæt opløbskamp med John Jørgensen, og 0 til Henrik Gustafsson. Lad os se Hans Nielsen på yderbanen. Jeg tror ligesom han spænder lidt op her i starten. Han kommer ikke rigtig med, så stejler den for ham. Og Curry kører lidt ud i svinget. Får faktisk en perfekt indgangsvinkel her. John Jørgensen, han i den blå hjelmfarve. Han spænder op på inderbanen i den blå hjelmfarve og kommer ikke rigtig med ud af svinget. Ronnie Curry har helt bestemt den bedste udgangsvinkel. Curry i den hvide hjelm, han går rundt om ham her. Og John Jørgensen presser ham op på inderbanen. Og skulle måske have kørt en lille smule længere ud for ligesom at tjekke Ronnie Curry en smule. Men som John han kører lidt fair selvfølgelig også, og vil ikke på nogen måde køre i Ronnie Curry, med det resultat, at Curry går rundt om ham her i indgangen i svinget. Ja, John Jørgensen har jo altid været den fair kører. Sådan ser det ud op fra. Man kan igen se her, han står stille ude på bane 4, han kommer ikke rigtig med, får ikke chancen for at komme med ind over. Curry kører lidt ud i svinget her, får den perfekte indgangsvinkel og får bid på baghjulet i den hvide hjelmfarve, går Curry rundt om John Jørgensen her. John skulle have kørt længere ud i banen. Ja, og vi ser her, at Ronnie går rundt om John i indgangen af svingen.